Hej alle sammen. Hvordan har dere det? Jeg hedder Thomas, og i dag vil jeg dele min ærlige erfaring med Erexiva. Jeg har brugt Erexiva i omtrent 1 måned, og i denne video skal jeg fortælle, hvad jeg har lagt mærke til, hvordan jeg har følt mig, og nogle svært vigtige ting, du bør vide, før du køber produktet. Først og fremmest, hvis du bestemmer dig for at prøve Erexiva, må du kun købe det fra den officielle netsiden. Det findes allerede kopiprodukter og uofficielle sælgere på nettet, og du ønsker ikke at bruge penge på noget, som ikke er den originale formelen. Jeg lægger den officielle linken i beskrivelsen under videoen. Erexiva har nylig blivet et af de mest populære kosttilskuddene for mænd i Norge, og det var netop derfor, jeg blev nysgerrig. Jeg så stadig flere mænd dele sine erfaringer og fortælle, at de følte sig mere energiske, mere selvsikre og mere fornøjede efter at have brugt produktet regelmæssigt. Grunden til, at jeg bestemte mig for at prøve Erexiva, var enkel. Jeg mærkede, at energien min ikke længere var den samme. Jeg følte mig ofte slitten, træningsøgtene gav ikke de samme resultater som før, og selvtilliden min, specielt i intime situationer, havde blivet svagere. Først tænkte jeg, at det bare skyldtes stress, lange arbejdsdage eller det at blive ældre. Men efter hvert indså jeg, at dette påvirkede både humøret mit, forholdet mit og den generelle livskvaliteten. Der begyndte jeg at lede efter et naturligt kosttilskud for mænd, og det var da jeg fandt Erexiva. Erexiva er et kosttilskud udviklet for at støtte mandlig vitalitet, energi, udholdenhed, selvtillid og generel velvære. Ifølge producenten er formelen udviklet for at støtte sund blodcirkulation, fysisk ytelse og mandlig vitalitet som en del af en sund livsstil. Det jeg likte allerbedst var, at Erexiva ikke lovede mirakler over natten. I stedet fokuserer produktet på at støtte kroppens naturlige funktioner gennem jævnlig brug. Den første uge mærkede jeg ingen store forandringer, men jeg fortsatte at tage kapslerne hver dag. Efter omtrent 2 uger begyndte jeg at føle mig mere oplagt. Jeg havde mere energi gennem hele dagen, træningene føltes lettere, og jeg oplevede, at udholdenheden gradvist blev bedre. Efter hvert som ugerne gik, blev forbedringerne endda tydeligere. Jeg følte mig stærkere, mere motiveret og langt mere selvsikker. Jeg lagde også mærke til positive ændringer i mit intime liv, noget som gav mig øget selvtillid og et bedre forhold til partneren min. Efter omtrent 1 måned følte jeg mig som en bedre version af mig selv. Jeg havde mere energi, bedre udholdenhed og følte mig generelt mere vital. Det bedste var, at forbedringerne kom gradvis og virkede naturligt. Det jeg også satte pris på med Erexiva, var at fordelene ikke bare handlede om præstation. Jeg oplevede også bedre fokus, mere motivation og et generelt højere energiniveau i hverdagen. Jeg siger ikke, at dette er et mirakelprodukt, for alle reagerer forskelligt, og resultaterne kan variere fra person til person. For mig var det vigtigt at bruge produktet konsekvent hver eneste dag. Jeg var skeptisk i starten, fordi det findes mange produkter på nettet, som lover alt for mye. Men efter flere ugers brug blev jeg positivt overrasket over oplevelsen min med Erexiva. Alt i alt er jeg vældig fornøjet. Erexiva har hjulpet mig med at føle mig mere energisk, mere selvsikker og mere motiveret i hverdagen. Derfor ønskede jeg at lave denne video og dele min ærlige erfaring med jer. Og helt til slut, hvis du bestemmer dig for at prøve Erexiva, sørg for, at du kun bestiller fra den officielle netsiden, som er linket i beskrivelsen under videoen. Der er du sikker på, at du får den originale formelen. Tusind tak for, at du så på, og vi ses i næste video.